Jamen, tusind tak for invitationen og for de flotte ord her indledningsvis. Den gruppe, jeg vil fokusere på i det her oplæg, det er faktisk dem, der er kommet ind igennem nøglehullet, så at sige. Det er de unge mennesker med diagnoser og autisme, som er kommet i arbejde. Hvad kendetegner dem? Hvad er det for nogle behov, de har? Og imødekommer virksomhedernes deres behov? Så der er også en stor snak omkring dem, som ikke kommer indenfor, og som står udenfor på perronen og gerne vil ind på arbejdsmarkedet. Og hvad angår dem, så må vi også konstatere, at det går jo simpelthen desværre den forkerte vej. Vi har et rigtig godt og velfungerende arbejdsmarked i Danmark, men lige hvad angår beskæftigelsen for personer med handicap, der går det altså ikke specielt godt. Vi kan se, at der er et stort gab imellem personer med og uden handicap i forhold til beskæftigelse. Og det her gab har faktisk de sidste 30 år, hvor vi har målt på det, ikke forbedret sig særlig meget. Også til trods for, at vi jo står i en højkonjunktur, hvor arbejdsgiverne mangler arbejdskraft. Så er der stadigvæk et gab på omkring 25%, 50%, hvis man angiver, at man har et større handicap. Og vi kan også se, at der er flere, og også unge, som bliver tildelt førtidspension. Også flere i fleksjob. Så vi har et samfundsproblem her. I kan også se, hvordan kurven omkring de unge med diagnoser stiger. Så vi har en stor samfundsmæssig udfordring her, som vi ikke indtil nu i tilstrækkelig grad har været i stand til at håndtere. I det her forskningsprojekt, som jeg vil fortælle jer om, der undersøger vi inklusion for unge med diagnoser. Det er et projekt, der er støttet af det frie forskningsråd, og i virkeligheden er det jo egentlig ikke mig, der skal stå her i dag. Det er faktisk Victor, som sidder lige hernede, fordi han er Ph.D.-studerende på projektet, og det er ham, der laver alt det hårde benarbejde. Så kan jeg stå her og høste frugterne. Baggrunden for projektet, det er, at der er mange unge med diagnoser, der er uden for beskæftigelse, som jeg hørte omkring, kun en fjerdedel er i arbejde. Samtidig er der flere unge, der får diagnoser, og det stiller krav til arbejdspladserne i forhold til at inkludere de her unge. Og det vi gør i vores projekt, det er at fokusere på arbejdspladserne i forhold til at forstå, hvad gør man for at imødekomme de unge, hvilke foranstaltninger og støttebehov støtter man op omkring på arbejdspladserne, og også hvilke holdninger og fordomme for den sags skyld har man i forhold til unge med diagnoser. Så det er arbejdspladsperspektivet, vi er interesseret i det her projekt. Og vi har udvalgt en gruppe af unge i alderen 18-29 år, og vi studerer både unge med og uden diagnoser, for ligesom at kunne sammenligne de to. Og selve projektet, jeg skal nok lade være med at gå en masse ned i selve vores metoder og data, men består af to dele. En spørgeskemaundersøgelse og nogle case-studier eller nogle samarbejdsarbejdspladser, som vi skal fokusere nærmere på. Det er ret nyt, det her projekt, så i dag vil jeg kun være i stand til at fortælle jer noget omkring spørgeskemaundersøgelsen. Den anden del er vi faktisk ikke rigtig kommet i gang med nu. Vi fik Danmarks Statistik til at foretage en stor spørgeskemaundersøgelse her i sommers blandt unge med og uden diagnoser. Vi har en stikprøve på 12.000 unge med og uden diagnoser og kan opdele dem på 18-25-årige og 25-29-årige. Vi har lavet et udtræk fra Landspatientregisteret på de største og de væsentligste diagnosegrupper, herunder unge med autisme. Jeg tror, der er lidt over 300 unge med autisme, der har svaret på vores spørgeskemaundersøgelse. Vi har en svarprocent på 22%, hvilket måske umiddelbart lyder lavt, men faktisk hvad angår den her gruppe, der er det ganske tilfredsstillende. Godt, lad os prøve at kigge på nogle af resultaterne, og nu fokuserer jeg ind på unge med autisme. De fleste unge med autisme svarer her i vores undersøgelse, at de er påvirket af diagnosen både i hverdagen og på arbejde. Vi kan se, at unge med autisme har generelt set en lavere arbejdsevne, de har et dårligere mentalt og fysisk helbred, og en lidt lavere livstilfredshed end vores respondenter uden diagnoser. Vi kan også se, at unge med autisme har generelt set et lavere uddannelsesniveau. Der er 30% af dem, der kun har grundskolen som deres højst fuldførte uddannelse.
hvor det gælder 7% af respondenterne uden diagnose. Vi kan også se, at der er lidt flere af de unge her, sammenlignet med dem uden diagnose, der er ansat i den private sektor. Så udgangspunktet er, at de har et lidt lavere arbejdsevne, lidt dårligere helbred, lidt lavere uddannelsesniveau. Men til trods for det, er de lykkes med at finde et arbejde. Og den gode nyhed er faktisk, at de har en høj jobtilfredshed. Når vi sammenligner unge med og uden diagnoser, så har den her gruppe af unge med autisme, de har faktisk lige så høj jobtilfredshed som dem uden diagnoser. Så det var den gode nyhed, men der er faktisk også nogle lidt dårlige nyheder her i vores materiale. Vi har som sagt spurgt de unge selv, blandt andet om de kommer til at overanstrenge sig mere for at nå deres arbejdsopgaver. Det gør de i lidt højere grad end unge uden diagnoser, som jeg håber, I kan se det, også nede bagved. Og de bliver også mere frustrerede på sig selv, og hvis de begår fejl i arbejde. Det kan vi se i noget højere grad. Det er faktisk 53%, der svarer, at det gør de i høj grad, betydeligt højere grad end unge uden diagnoser. Og faktisk også end i forhold til andre unge med andre typer af diagnoser. Og unge med autisme bruger også mere energi på at passe ind og faktisk skjule, hvordan de har det. Her kan I også se, I skal lægge mærke til de her, ja, hvad farve er den egentlig, den der orange et eller andet, eller gullige farve, det er de unge med autisme, som vi sammenligner med de grønne søjler, dem uden diagnose. Og her kan I se, at de bruger meget mere energi på at passe ind socialt på arbejdspladsen. Og de føler også ofte, at de er nødt til at skjule, hvordan de virkelig har det, for at passe ind på arbejdspladsen. Og vi kan også se her, at arbejdet tager mere energi, så at det går ud over privatlivet. Så der er ligesom nogle advarselslamper, der blinker lidt her i forhold til den gruppe. Og så kunne man jo så tænke, så beder de vel i højere grad omkring støtte i forhold til at kunne virke på arbejdspladsen. Det gør de desværre heller ikke. Vi kan se her, at de undgår faktisk i højere grad at bede om støtte eller hjælp, fordi de ikke vil føle sig som en byrde eller at være anderledes i forhold til andre medarbejdere på arbejdspladsen. Og vi kan også se, at de vil være mere bekymrede for at bede deres ledere om hjælp end andre unge uden diagnoser. Og så kunne man måske tænke, okay, de her unge, som er kommet ind på arbejdspladserne, og som overanstrenger sig mere og så videre, i mindre grad beder om støtte, jamen så må arbejdsgiverne jo være ekstra opmærksom på dem og have skabt nogle mere fleksible og rummelige rammer for at kunne inkludere dem. Og jeg beklager, at jeg kommer med dårlige nyheder, men det er faktisk ikke tilfældet. Vi kan se her, at søjlerne de er faktisk ens, når vi spørger unge uden diagnoser og sammenligner dem med de her unge med autisme. Vi kan se ens i forhold til, i hvilken grad de har mulighed for selv at bestemme, i hvilket tidsrum de udfører deres arbejde. Så der er ikke større fleksibilitet her ifølge de unge selv. Vi kan også se, at de heller ikke i højere grad har mulighed for at arbejde hjemmefra. Og vi kan også se, at de unge med autisme, de er heller ikke ansat på arbejdspladser, hvor der er bedre muligheder for arbejdstilpasninger. Vi har spurgt her, om der er mulighed for, at man kan trække sig tilbage til sådan et privat område, hvis man har brug for det. Det er der ikke i højere grad blandt de unge med autisme. Er der mulighed for at tilpasse sin måde at arbejde på i forhold til sine behov? Det er det desværre heller ikke i højere grad end blandt andre unge. Og til sidst, om man har haft mulighed for at få en mentor eller en støtteperson, som har hjulpet eller støttet en på arbejdspladsen. Det er der heller ikke flere, der svarer ja til. Jeg skal være ærlig at sige, at vi var faktisk lidt overrasket over de her resultater. Vi havde faktisk forventet, at de arbejdspladser, de var ansat på, var nogle lidt mere rummelige og inkluderende arbejdspladser. Men det tyder det faktisk ikke på.
Og vi ved jo, at den her gruppe af unge med diagnoser og unge med autisme har nogle særlige behov, som der er behov for at imødekomme. Og det kan vi også delvist se her, men jeg synes faktisk, at nu her har vi spurgt ind til betydningen af forudsigelighed og kommunikation. Om det er vigtigt at kende sine arbejdsopgaver på forhånd. Og det svarer de unge med autisme i lidt højere grad ja til. De svarer i lidt højere grad ja til, at det er vigtigt med tydelig information, og at de nemt bliver forstyrret, og de i mindre grad trives med uforudsigelighed, og i højere grad belastes af ændringer i planer. Men hvis I lægger mærke til de her søjler, så er det jo ikke nogen markante forskelle. Så vores budskab er egentlig, at alle unge har brug for forudsigelighed og tydelig kommunikation, eller lad os kalde det god ledelse. Men det tyder det bare ikke så meget på, at de her unge med diagnoser eller autisme får i højere grad end andre unge. Så havde jeg faktisk nogle konklusioner her til sidst, men jeg kan se, at de er forsvundet. Jeg havde en slide mere. På den der tror jeg, der stod, at vi havde den her forventning om, at de ville være ansat på mere inkluderende og fleksible arbejdspladser. Det tyder det ikke umiddelbart på. Nu skal vi selvfølgelig have tryktestet de her resultater, og nu peger jeg igen ned på Victor. Men jeg tror, at der er ikke noget af det, der grundlæggende kommer til at ændre sig, når vi tryktester det. Det kan godt være, at det ændrer sig lidt i forhold til, hvilke arbejdspladser man er ansat på. Men det, der jo sådan set er bekymringen i det her, det er, at de unge selv skal finde nogle individuelle håndteringsstrategier i forhold til at kunne overleve på jobbet. Og bekymringen vil selvfølgelig være, at de på sigt brænder ud, hvis de ikke får imødekommet de støttebehov, de har. Så det her, det tyder på, at det bliver et individuelt problem, og ikke et arbejdsplads eller et samfundsproblem. Og det er sådan set vores foreløbige konklusion på det her, og faktisk også vores bekymring i forhold til at kunne fastholde de her unge i arbejde. Så tak for ordet.